mærke. Nå, det er den sag. Kommer 5 dage for sent. Kan finde vej. Det har intet med mit stedsans at gøre. Jeg har været ude i bjergene og træne for at blive endnu stærkere. Virkede det? Ja, nu er jeg stærkere end nogensinde før. Jeg har været ude i bjergene, hvor en bjørn åd min arm. Og derefter gik jeg igennem den brændende ørken for at redde nogle hjemløse børn ud af et faldefærdigt hus. Derefter var jeg tæt på at drukne i en bæk. Jeg mener havet. Hvor jeg skulle redde en syg pingvin. Jeg har ikke spist eller drukket i flere dage. Så nu er jeg klar til vores mest færre kamp nogensinde. Nu skal vi jo så endelig se, hvem er den stærkeste af os to. Ja! Super mega ultra kamptræningsteknik. Bjørneklo. Min arm! Min arm! Mine ben! Smerten! Og jeg knækkede nej! Jeg står! Jeg kan ikke tale længere! Den hoste lyder altså ret drum. Host! Jeg har glemt mine replikker. Jeg tænker, du burde gå til lægen med det der. Jeg har glemt mine replikker. Hvorfor sagde du ikke bare det? Host, idiot, host. Men jeg har faktisk også glemt mine replikker. Jeg kan heller ikke huske, hvad vi lavede. Hvorfor er vi her? Og hvorfor glor alle de mennesker på os? Det er faktisk ret creepy. Skal vi ikke, gå et andet sted hen? Det lyder som en rigtig god idé. Jeg giver mælk.